Talløse af de nætter, hvor jeg har siddet i min etværelseslejlighed på Nørrebro og læst om galakser, som lå 30 millioner lysår fra Mælkevejen. Der kunne være tale om spiralgalaksen M63 eller stjernetårn NGC 7000 beliggende vest for Nordkorset. Helt fantastisk. Sikke nogle svimlende afstande. Jeg blev suget ind, mens København lå og sov sin småborgerlige slummer. Sådan forestillede jeg mig det af alle andre.